Første take. Scene 25. Go. Hej og velkommen til Røgvindrapporten. I dag der skal I høre 10 facts om væbnermesterskabet. Fact nummer 1. Væbnermesterskabet er en FDF-konkurrence for væbnere, seniorvæbnere og seniorer fra hele landet. Fact nummer 2. Der er 2 dele til væbnermesterskabet. Finalen, som afholdes i København, og netdelen, som man deltager i online hjemme i kredsen. Fact nummer 3. Væbnermesterskabet blev for første gang afholdt i 2002. Fact nummer 4. På finalen dyster man i 5 specialistkategorier. Kristendom, væbnerfærdigheder, tons og tempo, underholdning og logik. Fact nummer 5. I løbet af finalen sendes der mere end 12.000 sms'er fra udvalget til patruljen. Fact nummer 6. I 2006 blev væbnemesterskabet afholdt på landslejren. Det betød, at Pilde også fik lov til at deltage. Fact nummer 7. Hvis man er så heldig at vinde væbnemesterskabet, så får alle patruljemedlemmer en håndlavet dolk, som hver har et unikt nummer. Er man en væbnerpatrulje, vinder man også VM-fanen. Er man en seniorpatrulje, vinder man VM-øksen. Og de her, de skal altså gives videre igen året efter. Fact nummer 8. Der deltager altid patruljer fra udlandet, oftest fra Boys Brigade fra Skotland. Fact nummer 9. På netdelen bliver der uddelt omkring 60.000 point. Fact nummer 10. På væbnermesterskabet i 2023 deltager patrulje nummer 3.000. Tak fordi I så med i den her video. Hvis I vil se Sofie prøve en masse VM-aktiviteter, så klik lige her. Og ellers så ses vi bare i vores næste video. Hej!